Denne video er sponsoreret af EA Game Changers. Hej alle sammen og velkommen tilbage til kanalen og velkommen tilbage til en ny video. I dag så har jeg en meget spændende video til jer, for i dag der er det altså, jeg laver en giveaway på den nye pakke The Sims 4 Magiens Rige. Og EA Game Changers var så søde at give mig en ekstra kode til den her pakke, så jeg kunne lave den her giveaway. Og tusind tak til dem for at give mig muligheden for at kunne lave den her giveaway video. Den eneste måde, I kan deltage på, det er at huske at abonnere på kanalen, huske at like den her video, og så nede i beskrivelsesboksen er der altså et link til et skema, I skal udfylde. Og når jeg har udfyldt det her skema, så får jeg det sådan derefter, og så finder jeg så en vinder. Og giveawayen starter her i dag den 11. september, og så slutter den igen den 15. september, så det er faktisk onsdag til søndag. Jeg håber virkelig, at I kunne lide den her video, og hvis du glæder dig til at finde ud af, om du vinder, så må du huske at like den her video, og husk at abonnere på kanalen, hvis du er ny, og tryk på klokken ved siden af for at få en notifikation på hver gang, jeg uploader en ny video. Du er også velkommen til at join mit Discord server, som der vil være et link til nede i beskrivelsesboksen, så er du også velkommen til at følge mine sociale medier. Det stod på starten af skærmen, og så tror jeg altså ikke, der er andet at sige, jeg håber, I får en rigtig, rigtig, rigtig god dag, og held og lykke til jer, der deltager i den her giveaway. Og så ses jeg bare i min næste video. I må have det rigtig godt. Hej hej!